Goddag og velkommen til dette webinar, 7 tips til hvordan du skaber værdi med Sitecore Experience platformen. Dette webinar er en del af Sitecore sommerskole, som består af mere end 80 webinarer, der holdes i juli og august. Formålet er at inspirere IT- og marketingfolk omkring, hvordan de bedst arbejder med Customer Experience Management og digital strategi, baseret på, hvad de har til rådighed af teknologi, ressourcer og de arbejdsprocesser, de har til rådighed. Jeg skal lige se, jeg skal lige have rettet på, så jeg kan få gang i mine slides her. Lige et øjeblik. Det følger ikke rigtig med. Lige et øjeblik. Jeg forstår ikke, hvad der sker her. Jeg ved ikke, om du, Morten, har adgang til at styre slides, så nu sker der noget her. Jeg vil bare videre til den slide her. Som sagt, det er 80 webinarer, som er det meningen, det skal inspirere jer til at arbejde med digital strategi. Og det vil være Sitecores kompetente partnere som FFW i det her tilfælde, og digitale eksperter som Forrester og andre, som vil præsentere deres cases og erfaringer på de her webinarer. Min rolle i dag som partnermanager hos Sitecore International, eller Sitecore Nordics, mit navn er Jesper Langkjær. Jeg skal guide jer igennem det her webinar. Og til info vil seminaret blive optaget, og det vil være tilgængeligt efterfølgende på dette site, sitecoresommerskole.com. Spørgsmål er selvfølgelig meget velkomne, og I bedes skrive dem ind i den chatbox, I har til venstre på jeres skærm, og Morten vil besvare disse til slut i webinaret. Det er den introduktion, jeg skal give jer, og med disse ord er der kun tilbage at give Morten Blumensart fra FFW, Friends from Work, ordet i dette webinar, der handler om 7 tips til, hvordan du skaber værdi med Sitecore Experience platformen. Værsgo, Morten. Tak skal du have, Jesper. Og hej til alle jer, der har valgt at logge ind. En helt kort introduktion af, hvem jeg er. Jeg hedder Morten Blumensart, og jeg er digital strateg her hos FFW. Og her har jeg været de sidste 6 år, og jeg har arbejdet med markedsføring i 15 år, digital markedsføring de sidste 12 år, og som digital strateg rådgiver jeg en hel del af vores både danske og internationale kunder om, hvordan de får mest muligt ud af deres digitale løsninger. Så jeg arbejder med strategi og konceptudvikling, og jeg arbejder med optimering, forretningsudvikling, meget på baggrund af analytics. Så det er min profil. Jeg har noteret et telefonnummer og en e-mailadresse her, og I er selvfølgelig velkomne til at hive fat i mig, hvis der skulle være nogle spørgsmål bagefter til noget af det, jeg har fortalt, eller hvis I har kommentarer eller gode idéer eller et eller andet, så hiv endelig fat i mig. Jeg blev for et par måneder siden bedt om at lave et oplæg på, hvad jeg kunne finde på at tale om til sådan et webinar her. Og der sagde jeg meget optimistisk, at 7 tips til, hvordan man skaber værdi med Sitecore Experience platform, det er titlen. Og det blev låst, og det lavede vi en aftale om. Og så gik det efterfølgende op for mig, at jeg i virkeligheden ikke har ret lang tid til at komme igennem de her 7 tips. Så det kan være, at noget af det kommer til at gå relativt hurtigt. Jeg håber, at jeg kan nå at få pointerne ordentligt igennem, og ellers så må I endelig stille spørgsmål efterfølgende, hvis der er noget, der er gået for stærkt. Helt overordnet set, så vil jeg lige starte med et par ord omkring min tilgang til, hvordan jeg arbejder, når jeg skal skabe værdi, værende på Sitecore Experience platformen, eller i virkeligheden med en hvilken som helst digital løsning. Det første, jeg gør, det er, at jeg lukker alle mine værktøjer ned.
Og grunden til, at jeg har taget det her med som en pointe, er fordi, at tit så hører jeg, når jeg kommer ud til virksomheder, som har købt en Sitecore-licens, fået implementeret en Sitecore-løsning, at så sidder de i virkeligheden med sådan en følelse af, at de har en masse værktøjer, som er lidt overvældende. Og hvad er det nu, jeg kan? Og hvad var det nu, en engagement plan var? Og hvad var det nu, en persona var? Og hvordan kommer jeg i gang med det? Og i virkeligheden så et af de allerstærkeste tips, det er at få lukket alle de her værktøjer, og så begynde at kigge på, hvad er det, du gerne vil opnå med din løsning. Altså ikke den digitale løsning, men ude i den virkelige verden. Hvad er det for et mål, vi har defineret, som vi skal opnå? Og så kigge på sitet i stedet. Fordi hvis man bruger den her tilgang, så bliver man tvunget til for det første at huske på, at målet handler ikke om at bruge et værktøj. Målet handler om, hvad der skal komme ud af at bruge det her værktøj. Og hvis vi kigger på sitet, så kan vi huske på, at der rent faktisk er rigtige mennesker, som lever et rigtigt liv og har rigtige problemer, rigtige udfordringer, rigtige fornøjelser ude på den anden side af skærmene. Og det er det, vi skal understøtte med vores værktøjer. Så når vi ligesom har defineret målet, så kan vi kigge på sitet, og så kan vi begynde at brainstorme på, hvordan kan vi så nå de mål, som vi har defineret. Og når jeg her siger brainstorm, så mener jeg sådan i den bredeste forstand. Det behøver ikke at være noget, man foretager alene. Det er selvfølgelig en proces, hvor man inddrager kollegaer, man spørger sine brugere, man taler med nogle af sine eksisterende kunder, naboen eller hvem, der kan komme med nogle input. For det handler om, det er, at vi skal finde på nogle nye idéer, som kan bringe os til det mål, som vi har defineret. Og det er måske meget basalt, det er i virkeligheden meget basalt det her, men det er en stærk tilgang, og det er en tilgang, som jeg meget ofte ser ikke bliver brugt, fordi vi er så fokuseret på, hvad vi kan med værktøjerne. Hvad er det, man kan med personalisering? Hvad er det, man kan med marketing automation? Men i virkeligheden, så det handler om, det er, har vi nogle idéer til, hvordan vi kan gøre vores site bedre? Og så kan vi så efterfølgende tænke den løsning, vi har defineret ind i værktøjerne. Det er en sund tilgang, som jeg forsøger at huske mig selv på, at værktøjerne er kun værktøjer. Og Sitecore kan en masse ting. Sitecore kan faktisk rigtig mange ting. Også mange andre ting end traditionelle CMS-løsninger kan. Fordi der er tænkt mange af de her løsninger ind i en samlet platform. Det, der bare er vigtigt at huske på, det er, at det er værktøjer, og det vil sige, det de skal bruges til, det er stadigvæk benarbejde, som vi bliver nødt til at gøre. Det er det, som vi får vores løn for. Det er det, der gør, at vi er værdifulde medarbejdere i de respektive virksomheder, vi er ansat i. Det er, fordi vi evner at finde idéer, der kan bringe os til målet, og tænke det ind i nogle værktøjer. Den her tilgang gør også, at man ikke låser sig fast i, at der er et værktøj, man ikke kan finde ud af at bruge. Man kan altid finde en, der kan hjælpe en med værktøjerne. Og det, som jeg tager udgangspunkt i de kommende slides her, det er noget inspiration til nogle idéer, noget inspiration til nogle tiltag, som kan bringe os tættere på nogle af de mål, som man kunne forestille sig, at I også sad og fokuserede på ude i jeres virksomhed. Men hvis vi skal nå 7 tips, så må vi hellere kaste os ud i det, og et af de første tips, som jeg har taget med, det er, at man kan segmentere sit indhold. Det har I sikkert hørt før, men det er alligevel noget, som jeg ikke ser er anvendt ret tit. Og i virkeligheden, så med alle de 7 tips her, har jeg siddet og kigget efter, for det ikke sådan skulle blive ren ananas i egen juice, så jeg har siddet og kigget efter løsninger, som gør det godt. Og jeg må bare sige, at på alle 7 tips, der er det væsentligt lettere at finde løsninger, der ikke gør det så godt, end det er at finde dem, der rent faktisk gør det godt. Så jeg har taget nogle eksempler med på nogle forskellige løsninger, hvor jeg måske kunne se et potentiale, der er uudnyttet, og det er det, som jeg vil tage udgangspunkt i. Når vi taler om segmenteret indhold, så kunne processen være, at man gennemgår de mest besøgte sider eller landingssider på et website, og så begynder man at identificere indhold på de her sider, som kun er relevant for en given delmængde af brugerne. Jeg skal nok komme tilbage til det konkrete eksempel, så det bliver lidt mere i kontekst. Når man har identificeret indhold, der ikke er relevant for alle, så kunne man udskifte det irrelevante indhold for de brugere, og så efterfølgende måle på, om det har haft en positiv effekt, at man har foretaget den her ændring. Det er sådan helt overordnet set, og igen meget, meget simpelt. Men her der har vi IKEAs website, og når jeg går ind på forsiden af IKEA i Danmark, så har de et stort banner i toppen, hvor der står, er du studieklar?
Hvis jeg køber for minimum 1000 kroner, så sparer jeg 200 kroner på leveringen, hvis jeg kan fremvise et gyldigt studiekort. Det samme budskab har de nede i række 2 gentaget. Og i bunden af det her skærmbillede her, der er der en orange boks, hvor der står, at hvis jeg melder mig ind i IKEA Family, så får jeg en række medlemsfordele. Og jeg tænker, det er fint. Jeg er ikke medlem af IKEA Family, og de kan selvfølgelig på nuværende tidspunkt ikke vide, at jeg ikke er studerende. Så derfor så kan man sige, at det er måske god brug af pladsen, hvis de har vurderet, at en stor del af deres brugere er studerende. Jeg går så ind og tilmelder mig IKEA Family, og undervejs i den proces udfylder jeg en række spørgsmål, som de stiller mig i den her formular her. Der svarer jeg på, at jeg bor sammen med min ægtefælle, at jeg har en mellemlang uddannelse, at jeg har 6 værelser i mit hus, som er 200 kvadratmeter. Jeg ejer mit hus. Jeg har et hjemmeboende barn på godt 2 år. Og de her oplysninger gemmer jeg på min profil. Når jeg så går ind på IKEAs forside, så på trods af, at jeg er logget ind, så vælger IKEA stadigvæk at sige, er du studieklar? Og jeg tænker, der må være et eller andet i de svar, jeg har givet her, som indikerer, at det måske ikke er så sandsynligt, at jeg er studerende. Jeg er i hvert fald ikke som de studerende er flest. Og jeg tænker, at der må være indhold på IKEAs hjemmeside, som måske rammer mig bedre end noget, der kræver, at jeg kan fremvise et gyldigt studiekort. Så det er sådan et helt lavpraktisk eksempel på, at man kunne udnytte her næsten i virkeligheden måske over 50% af pladsen på noget, som var mere relevant for mig som bruger. Samtidig så bruger de også stadigvæk plads nede i bunden af siden, på trods af, at jeg er logget ind som medlem på en boks, der prompter mig til at oprette mig som medlem, hvilket jeg lige har gjort. Så her der er det altså en stor del af deres dyrebare plads på forsiden, som bliver brugt på noget, som er fuldkommen irrelevant for mig som bruger. Så det var et eksempel. Et andet eksempel, som jeg faldt over, det var StylePit, hvor når jeg går ind på forsiden af StylePit, så bliver jeg mødt af indhold om parfumer på tilbud, eller indwear til den moderne og stilbevidste kvinde, og muligheden for at se udvalgte kjoler og finde det perfekte match til lige netop mig. Og der kan man sige, de kan selvfølgelig ikke på nuværende tidspunkt vide, at jeg er en mand, men i og med, at jeg bruger over 10 minutter faktisk på at læse om nyheder til mænd, og på at kigge på jeans til mænd, og herresko, så vælger StylePit. Jeg opretter mig ovenikøbet også som bruger på StylePit, og tilmelder mig et nyhedsbrev, hvor jeg krydser af, at jeg er interesseret i nyheder og tilbud til mænd. Så vælger StylePit selvfølgelig stadigvæk at bruge den samme forside, hvor de bruger størstedelen af pladsen på at promovere indhold til kvinder. Det kan sagtens være, at StylePit har nogle grunde til at gøre det. Jeg kender ikke deres statistik bag løsningen, og ved ikke, om det performer godt for dem. Jeg tænker bare set helt udefra og helt nøgternt, at der må være en bedre måde at bruge den plads på, når nu de burde vide, ud fra min adfærd, at jeg er primært interesseret i indhold til mænd. Så det var nogle eksempler på, hvordan man via segmenteret indhold ville kunne udnytte pladsen på sit website bedre. Og rigtig, rigtig ofte ser jeg, at man tilmelder sig et webinar, og efterfølgende, når man kommer ind på siden, bliver man promptet med en reklame for det samme webinar. Eller man tilmelder sig nyhedsbrevet, og boksen for tilmeldt nyhedsbrev ligger der stadigvæk. Der er næsten altid eksempler på nogle af de mest besøgte sider, at man kan gøre det her smartere og bedre. Og de her værktøjer, de ligger i Sitecore. Der har man både mulighed for at opbygge personaer på baggrund af brugeres adfærd, eller hvis brugerne har oprettet en brugerprofil, at simpelthen gemme information om deres interesse ud fra de svar, vi har givet, og dermed begynde at adressere den her bruger med noget meget relevant indhold. Det næste tip på min liste, vi går hastigt videre, det er, at man kan bruge geografien. Og det er sådan et eksempel, der tit bliver fremhævet, fordi det ofte er ret enkelt. Men nu har jeg taget et eksempel her fra DMI, som når jeg går ind på DMI, så har de sådan en landsdækkende vejrudsigt, hvor jeg kan se på et oversigtskort, hvordan vejret bliver i Danmark. Hvis jeg vælger at klikke mig ind på byvejret, så får jeg det samme kort. Der er altså ikke noget her, som
som indikerer over for DMI, at jeg kunne være interesseret i en mere specifik eller lokal vejrudsigt. Og der tænker jeg, at i og med, at de jo kan se i de data, jeg sender med ved mit besøg, hvor i verden eller hvor i landet jeg befinder mig henne, så kunne det være, at man kunne vise mig noget mere relevant indhold og dermed give mig en bedre brugeroplevelse. De fleste af os kender sikkert de her apps på vores smartphones, som vi bruger til at søge samme information. Og der gør de jo netop det, at de bruger min geografiske lokation til at vise mig den vejrudsigt, der er dækkende for lige præcis det område, jeg er i. Og det samme kunne man jo lige så godt gøre på sit website. Så pointen her er, at man kan kigge på sine data, eller kigge på sin løsning, og så kan man tænke, er der nogle geografiske områder, hvor der er budskaber, der har en særlig høj gennemslagskraft? Er der områder, hvor brugerne leder efter noget særlig information? Sælger vi de samme produkter i alle lande? Er der nogle kulturelle forskelle blandt brugerne, som vi kunne inddrage? Og kan vi eventuelt forestille os, at vi kunne gennemføre en test af, om der var noget, der virkede bedre end andet? Det kort, der er på det her slide her, er et udtræk fra Google Analytics, hvor vi for en webshop kunne se, at der var et enkelt produkt, som performede langt bedre per bruger i Danmark og i Sydsverige, end det gjorde andre steder i verden. Og den information kan vi jo bruge til at sige, at hvis produktet ikke performer per visning i USA, så er der måske nogen grund til, at det er det, der bliver promptet som det første. Men det er der derimod i Danmark. Der er et stærkt incitament for at gøre det, fordi vi ved, at det resonerer med den danske befolkning, eller de danske brugere. Så det er sådan et eksempel på at bruge geografien, hvordan man kan åbne sin løsning og tænke, kunne der være noget her, der var relevant for nogen, men ikke for andre? Og kunne vi bruge det stempel, som brugerne giver os til at vise særligt relevant indhold. Det næste tip, det hedder match indhold på sitet til de kampagner, som leder brugerne derind. Her der har jeg et eksempel på et banner fra CBB Mobil, som skriver super skarpe abonnementer fra CBB, 2 timer og 2 GB data til 69 kroner per måned. Og jeg ser det her banner på en af landets store aviser, jeg mener, det var på, det er også ligegyldigt, jeg tror det var på Ekstrabladet i BDK, og vælger at klikke ind, fordi det kunne jeg godt være interesseret i at købe. Og som I sikkert har gættet, når jeg så kommer ind på CBB's landing page, så bliver jeg mødt af ikke bare en anden overskrift, en pris, der varmer, men også nogle helt andre forslag til pakker. Og uanset hvor meget jeg leder, så kan jeg ikke finde en pakke, som dækker 2 timers tale og 2 GB data til 69 kroner per måned. Jeg kan finde noget, der er næsten lige så billigt, men det budskab, som motiverede mig til at klikke mig ind, det kan jeg altså ikke finde på løsningen. Så pointen her er, at hvis et budskab i banneret motiverede mig til at besøge landingpagen, så motiverer det samme budskab måske mig også til at handle på den givne landingpage. Igen i Sitecore er det meget let at sætte et stempel på en bruger om hvilken kampagne brugeren er kommet fra, og sikre at det indhold, der vises til brugeren, er så tæt på kampagnens budskab som muligt. Man har altså mulighed for at differentiere sit indhold i Sitecore-løsningen, så det matcher det budskab, som brugerne har købt ind på. Det næste tip, som I nok kan fornemme, så går det rimelig hurtigt. Jeg håber, at det hele giver mening alligevel, og ellers så må I som sagt lige notere jeres spørgsmål ned, så tager vi dem, når vi kommer hen mod slutningen. Det næste tip, som I sikkert også har hørt før, det er, at det er selvfølgelig super vigtigt, at man tester sine teorier om, hvad der virker. For nu har vi været inde på nogle forskellige aktiviteter, man kunne gøre, som vi har opstillet en hypotese om, vil virke bedre end det, som var der før. Men vi ved jo reelt set ikke, om det performer bedre, eller om det bare var en god idé, før vi har testet det af i praksis. Og her der har Sitecore nogle rigtig gode muligheder, forudsat selvfølgelig, at løsningerne er sat rigtigt op. Nogle rigtig gode muligheder for at teste de her hypoteser af, ved at vise en version af indholdet til en delmængde af brugerne, og en anden version til
til resten af brugerne, og så måle i konkrete data, om den nu også performer bedre, sådan som vi troede, den ville gøre, eller om det i værste fald er gået den forkerte vej. Begrebet split-test er ikke noget Sitecore har fundet på. Der findes også en masse andre værktøjer, der kan det. Det, der er rigtig stærkt med Sitecore, er, at det er tænkt ind i selve løsningen. Det er altså ikke et tredjepartsværktøj, der skal i spil. Og det betyder, at det for det første er den editor, man er vant til at arbejde i, som er i brug i forhold til at lave de her forskellige varianter. Og det betyder, at det ofte med simple tests er noget, som en redaktør eller en marketingmedarbejder kan gøre direkte. Så der er ikke nogen undskyldning for ikke at gøre det. Men hvordan finder man så ud af, hvad det er, man skal teste? Og det som man helt overordnet kan sige, det handler selvfølgelig igen om at kigge på de mest besøgte sider, og så at brainstorme selv eller sammen med andre på idéer til, hvordan vi kan øge brugernes motivation til at foretage den handling, som vi gerne vil have dem til at foretage. Så det kunne eksempelvis være, kan vi finde nogle skarpere unique selling points, nogle mere detaljerede beskrivelser af vores produkt. Kan vi krydre med nogle testimonials fra andre, der har købt det samme produkt? Er der nogle ofte stillede spørgsmål, som ikke er besvaret på den her landing page, og som brugerne kunne sidde tilbage med? Så altså kort fortalt, hvordan kan vi finde på nogle idéer, som vi tror på kan øge antallet af konverteringer på en given handling. Og modsatrettet selvfølgelig, hvordan kan vi reducere friktionen? Hvad er det, der gør det besværligt for brugerne? Er der mange elementer, som gør, at det kan være utrygt? Er der usikkerhed forbundet med det? Er det svært at finde knappen? Er der manglende informationer? Er formularen meget kompleks med en masse spørgsmål, som jeg måske ikke kan tage stilling til? Eller hvad kan vi finde af friktion, som vi kan reducere for dermed at øge sandsynligheden for, at brugerne vælger at handle? Et eksempel på en virksomhed, der har gjort det, er CarHub. CarHub er en portal, hvor man som bruger kan oprette sin bil til udlejning, ligesom vi kender det fra andre delebilskoncepter. Man kan altså oprette sin bil til udlejning, eller man kan så bruge, hvis man mangler en bil i en given periode, så kan man leje en anden brugers bil. Og det som CarHub de gjorde, det var, at de lancerede en forside, hvor der står biludlejning mellem dig og mig. Så er der en søgeformular, hvor man kan finde en bil i et givet tidsrum. Der er en knap til, hvor man kan oprette sin bil, og nedenunder står der, at man kan læse mere om udlejning af din bil. Så er der en overskrift, som hedder Velkommen til CarHub, hvorunder der står, at det tager kun 5 minutter. Vores hypotese var, hvis nu vi i stedet for at have så meget plads allokeret til den her søgeformular, og at sige velkommen til CarHub, kunne vi så lave en variant, hvor vi lægger 2 ligestillede muligheder. Mulighed for at leje din bil ud og at leje en bil, for at synliggøre, at det er noget, der foregår mellem den ene bruger og den anden bruger. Og så skifte velkommen til CarHub ud med en overskrift, der hedder lad din bil tjene penge til dig. Og i de 2 linjers tekst på siden, der i stedet for at skrive, at det tager 5 minutter, så skriver vi, at din bil koster penge, når du ikke bruger den. Og med CarHub kan du sætte din bil til at arbejde for dig, så du kan tjene lidt ekstra til ferien. Og det var selvfølgelig et eksempel på, at vi sad og kiggede på motivationen og sagde, 5 minutter, det er måske ikke motiverende, at det er hurtigt overstået, men motivationen kunne godt være, at jeg gerne vil have lidt penge til en ekstra ferie. Resultatet af den her split-test her viste, at den version, vi havde udtænkt, gav 51% flere bilejere, der gerne vil leje deres bil ud, og 11% flere, som gerne vil leje en bil fra den her løsning. Så her der har vi altså igennem simpel statistik målt på, at den hypotese, vi faldt på, den var god nok, og at det rent faktisk virkede sådan, som vi havde håbet på, og i det her tilfælde måske endnu bedre. Fordi man kan sige, at med den samme mængde brugere, der får CarHub altså nu en halv gang flere bilejere og groft sagt 11% mere omsætning. Næste punkt på listen er at optimere de oversete kontaktpunkter.
Og det her, det er måske ikke så Sitecore-specifikt, men ikke desto mindre, så er der en grund til, at det er de oversete kontaktpunkter. Det som det her det går ud på, det er, at hvis vi kører en kampagne, så har vi ofte meget fokus på vores landing page. Vi har også ofte meget fokus på vores produktsider. Vi har måske meget fokus på vores check-ud-proces, vores check-flow, hvor man kan bestille vores produkter. Eller hvis det er business to business, så kunne det være vores service-sider eller vores kontakt os-sider, eller hvad det måtte være. Men sådan de primære elementer er der, hvor vi gerne vil have brugerne til at kontakte os. Der ser vi ofte, at det er der størstedelen af fokus ligger. Men der er så mange andre kontaktpunkter, hvor vi glemmer, at brugerne også befinder sig. Og det kunne være, at der var nogle lavt hængende frugter der. Et eksempel på det er GoMore, som ligeledes som CarHop er det her delebilskoncept, som har sådan en landing page. Når nu jeg har søgt på, at jeg gerne vil leje min bil ud, så har de en landing page her, hvor jeg bliver mødt med et budskab om, at jeg kan tjene penge på min bil. Jeg får en bilvask til halv pris, hvis jeg skriver mig op. Og når jeg klikker på det felt, der hedder opret din bil i dag, så kommer jeg til en side, der ser sådan her ud. Og det her det er deres login-side, hvor det for det første ser ud som om, at der er opstået en fejl, at jeg skal logge ind for at kunne fortsætte. Det står med røde bogstaver i toppen. Og derudover så er der en masse plads på den her side, som kunne være taget i brug til nogle budskaber. Det kan godt være, at jeg har købt ind på budskaberne over på landingpagen, men det kunne være, at jeg havde glemt dem i mellemtiden. Eller det kunne være, at jeg havde brug for noget mere sikkerhed, eller noget mere tryghed, eller noget mere et lille blødt skub, eller et eller andet, for at komme det sidste stykke i mål. Den her login-side er i øvrigt ikke kun et step i den her oprettelse. Det er også et step i, når jeg som bruger vender tilbage og bare gerne vil logge ind, ved at klikke på login op i menuen. Så er det den samme side, jeg kommer til. Og al den plads her kunne jo have været brugt til at lægge nogle branded budskaber, eller hvis der er en særlig fordel, jeg kunne gøre brug af, eller et eller andet, som kunne øge min oplevelse. Så nogle eksempler her ser vi rigtig tit, at det simpelthen er overset, at brugerne også er her. Og at det også er rigtige mennesker, der er her. Det er ikke kun en procentdel, der logger ind. Det er rigtige mennesker. Et andet eksempel er StylePit, som her har sendt mig nogle nyhedsbreve. Og da jeg så klikker på afmeld nyhedsbrev, fordi jeg tænker 3 nyhedsbreve på 2 dage er måske lige i overkanten, så kommer jeg ind på en side, der ser sådan her ud. Din e-mailadresse er nu blevet afmeldt. Og her der tænker jeg, at det er jo også en interaktion med et rigtigt menneske, som godt nok har jeg løst den opgave, jeg gerne ville. Men hvad ville der ske, hvis man brugte den her plads på i stedet at skrive, vi er ked af, at du har meldt dig fra. Vil du fortælle os, hvad der var årsagen til det? Eller bare noget så simpelt som at skrive, tak for den tid, du har modtaget vores nyhedsbrev. Du er selvfølgelig altid velkommen tilbage, hvis du skulle have lyst til at modtage det igen på et andet tidspunkt. Jeg får også en kvitteringsmail her om, at jeg er blevet afmeldt. Og i den står der også bare, at jeg er blevet afmeldt. Og det kunne også være, at den plads der kunne have været brugt til at give mig et budskab om, at jeg faktisk er velkommen tilbage, hvis jeg ville. Det kunne jo være, at jeg havde fortrudt, eller jeg havde gjort det ved en fejl, eller, men i hvert fald så kan denne plads bruges til at give mig en bedre og mere personlig oplevelse. Og det er sådan nogle eksempler på de her oversete kontaktpunkter, som jeg rigtig ofte synes er sådan en spildt mulighed. Så et tip kunne være at gennemføre de mulige handlinger på jeres egne website, og så lægge mærke til de involverede kontaktpunkter undervejs. Er de optimeret? Og det kunne eksempelvis være kvitteringssider, det kunne være ordrebekræftelse, det kunne også være de notifikationer, der bliver afsendt. Det ser vi tit i webshops, at når varen er behandlet eller afsendt, så er det sådan en generisk standardtekst, der bliver sendt
Der er ikke brugt tid på at etablere en stil eller en tone eller en relation eller noget som helst. Så tippet her er altså at gennemføre handlingerne på jeres egne websites, og så lægge mærke til, hvad er det, man som bruger bliver mødt med, og er der nogle steder, hvor vi har noget plads til rådighed, hvor vi kunne give brugerne en bedre brugeroplevelse. Så kan vi opsælge, kan vi krydssælge, kan vi konverteringsoptimere, kan vi brande os selv? Det er sådan nogle af de spørgsmål, der kunne være relevant at stille sig selv. Det næste punkt er, at vi kunne overveje at skabe nogle kampagner på baggrund af brugernes interaktioner. Så de handlinger, som jeres brugere foretager sig inde på websitet, fortæller noget om deres interesser eller deres intentioner ved deres besøg. Og den viden kan vi bruge. Så et tip kunne være at brainstorme efter scenarier, som tilkendegiver en interesse eller en intention. Eksempelvis at en bruger har søgt efter et specifikt produkt i jeres søgefelt, eller at en bruger har læst mere end 3 artikler om et givet emne. Det kunne være, at en bruger har tilføjet nogle produkter til sin huskeliste. Det er sådan nogle eksempler på, at brugerne har foretaget en handling, som ligesom tilkendegiver, at de er interesseret i et eller andet. Og hvis ikke vi har nogle scenarier, så kunne det være, at vi kunne opfinde nogle handlinger, som brugerne kunne gennemføre, som vi kunne bruge til at aflure deres interesser. Det kunne eksempelvis være, som der er nogen, der gør, at man lægger et white paper ud til download, eller 10 tips eller gode råd, som er relevante i forhold til at bruge vores produkt, eller et eller andet, som kunne gøre, at vi får tilkendegivet en interesse i et produkt frem for et andet, eller det kunne være, at der var nogle særlige produktfeatures, som den her bruger var særligt interesseret i. Og så den information kunne vi efterfølgende bruge til at skabe nogle kampagner. Her der er det igen StylePit eksemplet fra før, hvor jeg jo har været inde og kigge på jeans til mænd, og jeg har været inde og kigge på herresko, og jeg har endda også tilføjet nogle af produkterne til min ønskeliste, fordi dem er jeg særligt interesseret i. Det som StylePit vælger at gøre, det er at sende mig et nyhedsbrev, hvor i der står noget om Lacoste og Samsø, altså nogle brands, som jeg ikke har udvist nogen interesse i, og et fuldstændig generisk nyhedsbrev, som er det samme, som sandsynligvis er sendt til alle andre. De bruger altså ikke de informationer om, hvad det er, jeg lige nu er i markedet for. Dagen efter sender de mig en mail om, at jeg kan få 70% rabat, hvis jeg gør det i den her uge, men ikke nogen produkter, ikke noget som andet end selve rabatten, som tilkendegiver, at det skulle være rabat på nogle produkter, jeg rent faktisk har brug for. Og den tredje mail, som jeg får i samme uge, den siger så, at jeg kan få op til 70%, hvis jeg rent faktisk køber produktet i min egen størrelse, hvilket jo selvfølgelig er meget rart, men måske heller ikke noget, som i særlig grad motiverer mig til at handle. Så her der er det altså et eksempel på, at de har fået noget information af mig, som de vælger ikke at bruge. Og når nu de alligevel sætter de her nyhedsbreve op, så kunne de jo, hvis de havde en løsning, der understøttede det, have valgt at bruge noget af det indhold, som var særlig relevant for mig. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan gætte ud fra den her mail fra Amazon, hvilke produkter jeg har været inde og kigge på. Jeg har selvfølgelig været inde og kigge på en ny rygsæk. Og den information, på trods af at jeg ikke engang var logget ind, da jeg besøgte Amazon, har de alligevel koblet sammen med min e-mailadresse, så de har mulighed for at sende mig en e-mail med nogle skarpe målrettede tilbud på de produkter, som de nu ved, at jeg er interesseret i. Og det er selvfølgelig uoriginalt at hive Amazon frem som et eksempel. De er bare rigtig, rigtig stærke til den del, og derfor så er det naturligvis det, der først hopper i tankerne. Det sidste tip på dagens præsentation er at matche indhold og funktioner til brugernes intentioner på sitet. Og nu har vi været lidt omkring det her med, at vi kunne skabe kampagner på baggrund af viden om brugernes intentioner, eller vi kunne segmentere indhold på baggrund af brugernes interesser. Men det er også vigtigt lige i den sammenhæng at huske på, at brugere kommer ind på sitet af forskellige årsager. Der er typisk et par procent, som kommer ind på sitet for at foretage en transaktion eller en handling.
Så er der måske 18%, som det er grebet lidt ud af den blå luft. Det kan være, det er helt anderledes for jeres virksomhed. Men i det her tilfælde 18%, som overvejer, om de skulle handle. Det kunne være dem, som siger, at jeg kunne godt tænke mig på nye sko, men jeg har egentlig ikke brug for dem lige nu, men måske i næste måned, når efterårskollektionerne for alvor er kommet på hylderne. Eller dem, som siger, at jeg vil gerne have på nye sko, jeg er lige inde og se, hvad der er på markedet, og så køber jeg dem sandsynligvis, når jeg har fået løn. Og så er der alle de resterende brugere. Den ved vi faktisk ikke rigtigt, hvorfor de er der, men de er der af alle mulige andre årsager. Det, som vi tit ser, det er, at man glemmer at inddele brugerne i de her grupper. Der kunne eksempelvis være nogle brugere, som bare er der, fordi de deler interesse med os. Det kunne være, at de er interesseret i shipping, ligesom vi er interesseret i shipping, eller at de er interesseret i modetøj, og derfor bare gerne vil følge med i, hvad der sker. Det, som vi skal huske på, det er, hvis ikke at vi optimerer vores løsning til de her forskellige grupper, så går vi glip af en masse muligheder. Fordi dem, der er klar til at handle, det er selvfølgelig penge, vi kan tjene i dag. Dem, der overvejer at handle, det er måske dem, som vi kan konvertere til penge om 30 dage, eller 90 dage, eller hvordan købsbeslutningen nu er. Og så er der alle dem, der bare deler interesse. Det er vores langsigtede investering. Det er dem, vi skal holde fast på en eller anden måde, så den dag, de erkender, at de har et behov, eller den dag et behov opstår, så får vi dem tilbage på vores løsning. Jeg ved fra nogle undersøgelser i nogle brancher, at man siger, at brugerne i gennemsnit konsumerer 10 stykker indhold, inden de træffer en beslutning. Og hypotesen er selvfølgelig her, at jo mere af det indhold, der er vores, jo større sandsynlighed er der for, at vores virksomhed er top of mind, den dag de skal træffe en beslutning om rent faktisk at handle. Så der er altså et godt ræsonnement i at optimere til dem, der udelukkende er der, fordi de deler interesse. Så en løsning kunne være at sige, at de her forskellige brugergrupper, dem giver vi en farvekode. Og så åbner vi vores website, i det her tilfælde SAS' website, og så markerer vi, hvor kommunikerer vi på, i det her tilfælde forsiden, det kunne også være en landing page, hvor kommunikerer vi til brugere i de forskellige stadier af, eller de forskellige intentioner. I det her tilfælde kan vi se, at der er en stor boks på siden, som er til dem, der er klar til at handle. Og så er der en hel masse indhold til dem, der enten er i overvejelsesfasen og dermed skal overbevises om, at de skal handle, eller dem, som har købt og altså nu er røget ind i en eller anden form for loyalitetsloop. Der er der SAS Eurobonus loyalitetsklub, og der er værktøjer til eksisterende kunder. Og så nede i venstre hjørne, faktisk på de fleste skærme nede under folden, der ligger der et lille rødt i, som er til dem, der bare deler interesse. De har mulighed for at følge os på Facebook, eller på Google+, eller på Twitter, eller på vores YouTube-kanal. Det kunne jo være, at dem, som var interesseret i at rejse, rent faktisk gerne ville følge med. Så det er måske lidt synd, at den information, den ligger gemt nede i venstre hjørne. Så en hurtig hypotese kunne være, at vi kunne få en større del af den absolut største gruppe af brugere til at vende tilbage, hvis vi giver dem noget mere relevant indhold. Selvfølgelig skal man her måle på, at det ikke er på bekostning af de penge, man kan tjene her og nu. Der skal i hvert fald så være en god grund til at gøre det. Men det kunne være interessant at lave en brainstorm på at sige, kommunikerer vi til de rigtige grupper på de rigtige pladser, og har vi nok kommunikation til hver af de her grupper? Så det kunne eksempelvis være, når nu vi ved, at kun 2% konverterer, hvordan holder vi så fast i de resterende 98% af vores brugere? Eller kan vi få de interesserede, der ikke er i købsmode, til at tilmelde sig et nyhedsbrev? Har vi indhold nok til dem, der ikke er klar til at købe, eller bliver de bare mødt med et salgsbudskab? Og så videre, og så videre. Kan vi finde på noget, der kan øge loyaliteten blandt de eksisterende kunder? Så en opsummering. Vi havde altså brug det segmenterede indhold. Man kan bruge geografien. Man kan matche indholdet på sitet til de kampagner, der har lidt brugerne derind. Vi kunne gennemføre nogle simple split-tests. Vi kunne optimere de oversete kontaktpunkter, og vi kunne skabe nogle kampagner på baggrund af brugernes interaktioner. Og sidst men ikke mindst, så kan vi huske på, at brugerne kommer ind på sitet med forskellige intentioner, og vi kan matche vores indhold og funktioner til de forskellige grupper, så vi sikrer, at vi har dækket så bredt som muligt. Og så var der det her med processen, som
kort fortalt gik ud på at lukke værktøjerne, at identificere vores ønsker, hvad er det, vi gerne vil opnå, og så kigge på sitet og brainstorme sammen med folk, som kender den virkelige verden, og finde nye idéer, der kan bringe os videre til målet, og så til sidst tænke løsningen ind i værktøjerne. Sådan så Sitecore bliver en mulighed for at føre nogle gode idéer ud i livet, og ikke bliver en hæmsko, fordi vi er usikre eller begrænset af, hvad vi kan eller tror, vi kan. Det var ordene så langt. Spændende. Tak for det, Morten. Og så overgår vi til spørgsmål, og der er kommet et par stykker. Blandt andet et med hensyn til det eksempel på Amazon, nemlig hvordan man i Danmark kan udnytte den måde. Altså man skal have permissions på brugere og sådan noget. Hvordan kan man udnytte det på samme måde i Danmark? Har du et forslag til det? Altså man kan sige, at Amazon sender mig en e-mail, fordi jeg har givet dem en permission til at gøre det. Jeg har oprettet mig som bruger inde på Amazon, og det var derigennem, de fik min e-mailadresse. Og man kan sige, at det er selvfølgelig en begrænsning, at vi kan ikke bare sende information ud, men vi kan næsten altid finde på en grund til, at brugerne skal give os den her permission. Rigtig mange virksomheder har allerede et nyhedsbrev, som de har samlet permissions til. Og hvis ikke man har, så er det måske på tide, at vi går i gang med det. Men det er klart, at det handler om i første omgang, at vi skal have lov til at sende de her permissions. Og det vil sige, at vi skal finde ud af, hvordan vi berettiger det på en eller anden vis. Og det er igen en kreativ proces. Hvad kan vi bytte med? Hvad kan vi stille af indhold i de her nyhedsbrev, som er særligt relevant for brugerne? Og så synliggøre, at der er altså, de får kun noget, som er godt. Ja. Så har jeg et andet spørgsmål, det er, når man nu har siddet og set dit spændende webinar her, og man så siger, nu sidder jeg her som marketingchef, og nu vil jeg gerne i gang med alle de her herligheder. Hvordan foreslår du, at man sådan konkret griber det an med sådan en blank whiteboard, og hvem involverer man i virkeligheden? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg synes først og fremmest, så handler det om at se det som en kreativ proces. Og det vil sige, det er noget, som jeg oplever tit drukner i sådan en travlhed. Og i virkeligheden så handler det om at få sat noget tid af til det. Så det handler om at finde ud af, hvem har noget, de kan bidrage med, og så få etableret et kreativt rum. Jo, måske også i virkeligheden et fysisk rum, men hvor man sætter sig ned med det på agendaen og siger, nu har vi den her udfordring, vi har defineret, eller vi har den her side, hvor der er en masse brugere på, hvad kan vi gøre her? Og så kommer man i gang med at brainstorme. Og allerbedst, og måske i virkeligheden det allervigtigste tip, det er det her med at involvere andre. Jeg undrer mig over, at rigtig tit, når vi kommer ud i selv meget store virksomheder, som bruger rigtig mange ressourcer på deres markedsføring, så er det sjældent, at de i virkeligheden har været ude og tale med deres kunder eller deres brugere. Så det kunne være sådan en helt lavt hængende frugt. Det er noget, vi gør meget ofte her hos os i FFW. Det er et rigtig godt sted at starte. Det er at invitere nogle brugere ind, og så simpelthen sige, hvad er dine udfordringer? Eller vi har lige gjort det for en kunde, som sælger sko på nettet, hvor en af de ting, vi fandt ud af, var, at når brugerne sad foran den her løsning, så synes de, det var rigtig irriterende, at de ikke kunne sortere sko efter hælhøjde. Og det skyldes måske, at det var en mand, der i det her tilfælde havde siddet og designet en webshop, som sælger sko til kvinder. Det kan jeg ikke udelukke, det kunne være en af årsagerne. Men alene ved at spørge brugerne, så fik vi ret hurtigt og meget samstemmende et ønske udtrykt om noget, som kunne gøre deres søgning lettere. Og det er noget, som vi sandsynligvis, uanset hvor længe vi havde brainstormet, aldrig var kommet frem til. Så sandheden ligger i at begynde at arbejde med det her. Få sat noget tid af til det her selv og sammen med andre, og så se det som en kreativ proces, som der skal investeres nogle ressourcer i, på samme måde som man investerer ressourcer i alt muligt andet. Ja, for det du er inde på, det er jo dataopsamling, kan man sige, ikke? Som du så agerer på. Men et andet spørgsmål, og det bliver så det sidste, det er, at når man sidder i den situation, man kigger i data,
man producerer det rigtige content til at ramme kunderne på den her journey, man gerne vil have, de rejser igennem. Hvad betyder det for organisationen? Fordi nu kan man sige, nu har du Amazon fremme, som er dybt professionelle. Jeg er sikker på, at de har en kæmpe organisation til at styre det her. Og så pegede du på StylePit, som ikke agerede på det. Og det handler vel egentlig om, hvordan får man tid til, kan man sige, både at teste, lave content og følge op på test og lave nyt content. Og sådan. Det kræver jo en rejse for organisationen. Hvordan griber man typisk det an i de projekter, som I arbejder med? Ja, altså jeg vil sige, et rigtig vigtigt sted at starte, det er at kigge på, hvad er det egentlig, vi bruger vores tid og vores økonomiske ressourcer på. Fordi de fleste investerer jo rigtig mange penge omkring deres løsning. Og I kender sikkert også alle sammen det her med, at nogen har fået en god idé til en ny funktion på sitet, og så bruger vi 3 måneder på at designe og definere og estimere og implementere den her idé. Men i virkeligheden så er det jeg ved, at I hos Sitecore også kalder det random acts of marketing. At man kaster lidt penge herover og lidt penge herover, og så ser vi hvad der sker. Men i virkeligheden så kunne de samme ressourcer være blevet brugt smartere. Og det er det som er nøglen, det er at det er måske for de fleste svært at allokere flere ressourcer til det her. Men vi kan allokere de ressourcer, som vi allerede bruger smartere, hvis vi griber det smart an. Så sæt noget tid af til at få etableret nogle hypoteser og validere de her hypoteser og sige, er der nok brugere, der vil blive positivt berørt af det her? Eller tror vi nok på den her idé i forhold til det koster os at teste den af? Tror vi på, at potentialet er stort nok? Og så bruge det til at prioritere aktiviteter op imod hinanden. Og så vil man ofte finde ud af, at den der lille applikation måske ikke var så vigtig, fordi vi har i virkeligheden problemer i vores købsflow, eller brugerne falder simpelthen fra, fordi vi ikke har skabt noget indhold til dem. Så kan vi begynde at prioritere det, som vi tror har den største effekt i forhold til den investering, det vil være. Ikke? Jo. Men vil du være, Morten? Tusind tak for det. Tak til Morten Blumenthal fra FFW, og jeg håber, at I bliver inspireret med de her 7 tips. Jeg synes i hvert fald, det var en interessant præsentation. Men der er selvfølgelig flere, og jeg håber, I har mod på at tilmelde nogle af de andre webinarer, som også kunne inspirere. Tak for jeres tid, og tak igen til Morten. Tak.